Hejsa, jeg vil her fortælle lidt om normalfordelingen. Normalfordelingen er en sandsynlighedsfordeling, der bygger på stokastiske variable, som kaldes for x. Stokastiske variable kunne fx være, hvis man har lyst til at undersøge højden af drenge på Ordrup Gymnasie. Så udvælger man tilfældigt 2 drenge for hver klasse fx. Derudover bygger normalfordelingen også på græske parametre, nemlig my og sigma. My er middelværdien og ser sådan her ud. Og sigma er så spredningen, som beskrives med det her symbol. Spredningen kan udregnes på følgende måde, ved at sige kvadratroden af my gange parentes start 1 minus my parentes slut over n, som er vores teststørrelse. Derefter så er udregningen af middelværdien så bare de sammenlagte værdier divideret med antallet af værdier, eller bare den normale måde at udregne, hvad det hedder, gennemsnit på. Når man så har indsamlet noget data, så kan det meget ofte ses, at det spreder sig over noget, der kaldes for en Gauss-kurve. Den har forskrift, som vi kan se her, og ser ud som følgende. Her har vi 2 forskellige Gauss-kurver med 2 forskellige spredninger, men dog med samme middelværdi. Vi kan se, at middelværdien samler sig her omkring midten af Gauss-kurven, og spredningen betyder så, hvor høj og hvor bred den her klokkeformede kurve bliver. Den her spredning kan så beskrives med denne faktorboks, der står på side 158. Der kan ses her, at hvis der er en spredning, altså en my, vil det sige, at hvis den fordeler sig symmetrisk på hver side af Gauss-kurvens middelværdi, vil forekomstprocenten være 68,27%. Og nedenunder kan det ses, at hvis der har en spredning på 2 my, er chancen for, at noget vil forekomme så 95,245%. Og det samme med 3, der får man så 99,73%. Den her normalfordeling kan også bruges til at for eksempel undersøge et partis udvikling. For eksempel fra Folketingsvalget 2015 til i dag. Her har jeg så et eksempel fra min SRO, hvor jeg har undersøgt Rød Bloks udvikling fra deres resultat i 2015 til den 17. april i år. Det første man skulle gøre var så at opstille en nulhypotese, som hedder, at den fortsatte vælgertilslutning er 47,7%, som vi kan se her. Og vores alternative hypotese vil så være, at Rød Bloks vælgertilslutning afviger signifikant fra valget i 2015. Når man taler om signifikans, er det vigtigt, at man sætter et form for signifikansniveau. Det plejer for det meste at være omkring 5 eller 10%. Når vi taler her, så har jeg valgt at bruge 5%. Så laver vi vores normalfordeling, som vi kan se her. Vi har en spredning, som udregnes på måden, som vi sagde før, som vi får her. Og så bruger vi så den her norm CDF-funktion til at finde sandsynligheden for, at resultatet vil være det samme igen som sidst. Resultatet bliver så, at det er 0,000031%, hvilket vil sige, at partiet ikke havde en signifikant ændring. Det var vist alt, hvad der var at sige om normalfordeling.